Vi står hernede på jagt nede ved Saltø, og i dag er det vores første jagtdag, så derfor har vi besluttet os for at tage træningen med ud til jagten. Vi har inviteret nogle dygtige flugtskydsinstruktører med her, Finn, der kommer fra Danmarks Jægerforbund, og han har taget den regionale skydevogn med herned. Og nu skal vi skyde 30 lærduer hver. Når vi har gjort det, så går vi ned og har vores første andefløj på jagten i år. Det er det, jeg forstår ved at tage træningen med ud på jagten, så alle får en chance for at træne.